Hej guys, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg tænkte, jeg ville starte en lille vlog i dag. Det er torsdag, og det er, hvad er klokken? 11:30 eller sådan noget. Jeg står på vej ud af døren. Jeg har dresset lidt op, for jeg skal ud og have, hvad jeg regner med, bliver the lunch of my life. Jeg skal på Geranium her lige om et øjeblik, og jeg bookede den her frokost for, hvad er det, nogle måneder siden, og jeg har gået og glædet mig lige siden. Det bliver en rigtig, rigtig stor oplevelse. Jeg er en kæmpe foodie, som I måske ikke ved at gå op i og prøve alt muligt forskellig mad. Alt fra street food til high end. Og i dag så er det så til den lidt mere expensive side. Det bliver første gang, jeg skal prøve en 60-stjernet restaurant, så jeg er sindssygt spændt. Men som sagt, så tænker jeg, vil starte en vlog, fordi rigtig mange har efterspurgt faktisk flere vlogs fra min hold, og gerne hverdagsvlogs. Og det laver jeg selvfølgelig gerne. Grunden til, at jeg kan vlogge så meget på det sidste, er, at jeg har haft så kamptravlt. Men her sådan hen mod slutningen af ugen hen over weekenden, tænkte jeg godt, at jeg kunne finde tid. Jeg har siddet og arbejdet her til morgen, og så taget et bad og gjort mig klar nu her. Ind og spise frokost, arbejde lidt mere, og så faktisk ud og spise igen i aften med en veninde. Så kom med rundt til den her dag og min weekend, og i morgen, så skal jeg have farvet hår. Og jeg går og pynser på noget lidt vildt, men jeg ved ikke, om det bliver det. Anyway, kom med rundt. Det er fredag nu. Jeg fik simpelthen ikke vlogget efter Geranium i går, fordi jeg har været en kæmpe idiot at glemme og lade kameraet op. Telefonen gik også stød, så det gik rigtig, rigtig godt. Men efterfølgende så sad jeg og arbejdede hjemme hos min søster et par timer, og så havde jeg middag med en veninde om aftenen, hvor vi ude spise all you can eat Korean, så igen, all about balance. Lige nu så er jeg på vej ned i min favorit vinhandler her i Lyngby for at købe noget vin til i aften, fordi jeg skal til julefrokost, og jeg tager vinen med til hovedretten. Finde noget, der passer til lakse ceviche, og det lyder jo dejligt, så ned og udvælge noget godt. Og derefter så stikker jeg snuden ind mod frisøren, min dejlige frisør, Terkelsen, inde på Østerbro, hvor jeg skal have lavet noget med håret. Så nu må vi se, hvad jeg ender med. Jeg skal også lige have min frisørs input. Men i hvert fald, first things first, vin. Terkelsen og er ved at kigge på farvekort. Jeg har vist min dygtige frisør et billede, jeg sådan tænkte, at vi kunne bruge som reference. Og så kan man bare vælge her fra menuen. Og no joke, vi går med den her
This will be. This will be fun. Yay! Jeg er så klar til at prøve noget nyt. Jeg vil bare lige slå et slag for, hvor cute kapper man får på herinde. Det her, det er sådan nogle nye nogen fra Balmain. Det er sådan lidt de små detaljer, der gør forskellen. Det er sådan med rigtige ærmer og... very, very pretty. Og så har de bare begyndt at have alt muligt udstillet herinde. Jeg så også, der var noget keramik og sådan. Det er sgu meget sjovt. Det er langt siden, jeg har været her. Jeg har savnet det, men kæft, der er jeg spændt på, på det, vi skal lave. Jeg er også ret spændt på, hvad I siger til det. Er vi blevet farvet? Prøv nu at se der. Det ser jo det ser helt vildt ud. Jeg glæder mig så meget til at se resultatet, når det er tørt. Men der skal bare ske noget helt nyt. Look. Så har vi det færdige resultat, og I mean, look at this. Det her er rødt. Hvor er det flot. Det er vildt sjovt at prøve noget nyt. Jeg har ikke været rødhåret i 10 år eller sådan noget, og tanken var lidt, at jeg ville prøve at give det et par måneder, og så gå tilbage til blond. Bare sådan, så jeg ikke bliver træt af det, medmindre jeg selvfølgelig elsker det helt vildt. Men jeg synes, det er sindssygt flot, og det Emilie, hun har gjort, da hun har lagt en toning over. Så det er altså ikke helt vildt voldsomt farvet, eller gjort mørkere, eller noget som helst. Så det vil aftage en lille smule af sig selv, og så er det nemmere at have mere at gøre, end hvis man så vil have det lysnet igen. Men det her, det er status lige nu, og jeg synes, det er vildt sjovt at prøve noget nyt. Jeg skal nok lige filme her de næste par dage, så I kan se, hvordan det ser ud i naturlys, fordi solen er ved at gå ned nu, så alting ser sådan lidt sært ud. Lyset herinde ser lidt køligt ud, men det er voldsomt, voldsomt. Godmorgen, det er mandag morgen. Ja, det er vist meget godt, at jeg ikke er vlogger, fordi det er jeg eddermame dårligt til. Jeg glemmer altid at filme, og jeg tror måske også, det er, fordi jeg synes, det der med at vlogge faktisk er en lille smule indgribende i ens hverdag, at man skal hive kameraet frem i tid og utid, så sådan, jeg har vendt mig helt af med det, men jeg skal nok prøve at vlogge i dag. Det er som sagt mandag, jeg er på vej på arbejde, klokken er lidt i 7, og jeg er sgu klar, så kom med. Der sker ikke det helt store i dag, men jeg vil gerne vise jer, hvordan en arbejdsdag for mig kunne se ud. Jeg har ikke nogen lives i den her uge. For første gang, jeg ved ikke hvor lang tid, det er min kollega Natalie, som er på skærmen begge gange den her uge. Hun står nemlig rigtig meget for de her eksperten guider videoer, som vi laver. Så jeg har fri om aftenen den her uge, og det er ret stort for mig. Og i aften, så skal jeg hjem og se julefilm hos en veninde. Det kan kun gå godt. Vi ses. Gå en hurtig runde. Jeg har sådan en lille tur på cirka, er den en kilometer, 1,2 måske, som jeg godt kan lide at gå i løbet af dagen. Når man ligesom sidder derinde foran computeren og bare bliver en lille smule træt i hovedet, man lige trænger til at få friske øjnene. Det er sådan ret en administrativ dag for mig i dag. Det har været noget med at opdatere nogle afrapporteringer. Det har været det ene og det andet. Og en hel masse e-mails. Og så har jeg fået ansat en ny medarbejder. Det bliver helt vildt fedt. Hun starter på mandag allerede, så jeg skal lige have sat mig ned og lavet et introforløb til hende. Så vi får taget godt imod hende og finde ud af, hvordan vi skal oplære hende. Det bliver sindssygt dejligt. Hun virker hammer sød og virkelig dygtig, så det bliver for fedt at få lidt ekstra kræfter til live. Men nu tænder jeg lige mig selv at få en lille pause her midt på dagen klokken 1. Så er jeg hjemme fra arbejde og har faktisk klædt lidt om. Jeg har shoppet lidt forskelligt i, jeg ved ikke hvor det var, måske Vila. Der lå sådan en pop-up butik nede i Lyngby Storcenter, så var der 25% på alt, fordi der er noget Black Week. Så jeg har købt et helt sort outfit. Jeg købte også to paljetkjoler og en glimmertop. Ja, sådan randomly, men det var så billigt, jeg kunne slet ikke forstå det. Så jeg faldt lidt i. Jeg er ikke sikker på, at jeg synes, kjolerne sidder så godt, men vi må se i morgen. Nu har jeg lige frisket makeupen en lille smule op, og har været nede og købe en dejlig Pinot Noir til Sofie og mig. Og så hopper jeg sgu hjem til hende og ser noget julefilm. Og spiser noget carbonara. Hej guys, så
hjemme igen, og jeg sidder ved at skrive min to-do for i morgen. Jeg plejer at lave en to-do-list for hver dag i løbet af ugen, og hver søndag, så laver jeg en to-do-list for hele ugen, sådan med større ting, jeg skal. Så har du her uge 47, det er ved at være tid til at afregne noget moms osv. osv. Så det skal jeg have gjort her i løbet af ugen. Så kigger jeg på, hvad jeg har nået i dag, og hvad jeg ikke har nået i dag. Jeg har heldigvis nået langt det meste, og så skriver jeg min nye to-do for i morgen. Og i morgen, hver dag, så bruger jeg lige lidt tid på at øve sprog. 5-15 minutter. Jeg øver faktisk fransk for tiden. Det har jeg gjort i et års tid, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg skal selvfølgelig på arbejde. Det er helt en klart interview. Og så skal jeg have ringet til ATP. Det er noget virksomhedsadministrativt. Jeg skal have planlagt menu til julefrokost, som jeg holder i weekenden, så det skal gøres. I morgen tidlig, så skal jeg op og træne, så skal jeg meditere. Det plejer jeg at gøre hver dag, inden jeg går i seng. Og derudover, så skal jeg forberede skill stacking foredrag. Jeg skal nemlig holde to foredrag i næste uge, og det er på tide, at jeg får taget hul på dem. Så det er sådan min to-do i morgen, og det er det, jeg skal igennem. Så der er rimelig meget at se til, som I kan se. Arbejde giver selvfølgelig lidt sig selv, men alle de andre ting skal jeg holde mig selv lidt i ørerne med. Så nu ved jeg i det mindste, hvad jeg skal gå i seng på. Så det, vi gør nu, er, at jeg fjerner min makeup, jeg bruger hudpleje osv. Jeg kan godt lige indsætte, hvad det er, jeg bruger for tiden, bare så I kan se det. Men så går jeg simpelthen i seng, og så lægger jeg lige sådan de sidste 10 minutter, eller sådan noget, inden jeg skal sove. Jeg slukker min skærme en time, inden jeg går i seng, så jeg ikke ligger og får alt det der blå lys ind i øjnene, det forstyrrer søvn og så videre. Men de sidste 10 minutter, inden jeg går i seng, der ligger jeg faktisk og mediterer. Og jeg bruger en app, der hedder Åben og Rolig, eller sådan noget, tror jeg. Jeg kan i hvert fald linke den nede i beskrivelsen. Den er rigtig, rigtig god. Det er min erhvervspsykolog, som har anbefalet den, og hun er hammer dygtig. Den, altså, hvis du har svært ved at falde i søvn, eller svært ved at finde ro, så er det en fantastisk app. Den fokuserer både sådan på kroppen, og på åndedraget, og på det der med at vende opmærksomheden andre steder hen, end at være heroppe. Så det bruger jeg rigtig, rigtig meget, inden jeg går i seng. Og hun har sagt til mig sådan, nej, Cecilia, det vil være optimalt, hvis du mediterer 20 minutter hver dag. Og jeg har jo prøvet de der 20 minutters meditationer i appen, og det kan jeg bare slet ikke, fordi jeg falder i søvn efter 5-6 minutter. Så på den måde er de meget effektive, men det betyder så også, at jeg ikke rigtig får mediteret det, jeg skal. Men sådan er det. Man kan jo ikke vinde hver gang. Men nu tænker jeg i hvert fald, at jeg hopper i seng. Hej venner, det er, hvad er det i dag? Tirsdag. Klokken er ved at være 11:30, og jeg har været op og i gang siden klokken 6. Jeg er ekstremt stresset, fordi jeg har simpelthen så meget, jeg har skulle nå. Jeg har to foredrag på to dage, og de præsentationer skulle laves, og de skal øves. De er begge to lavet nu. Nu vil jeg lige øve den, jeg skal holde i aften. Jeg skal holde en præsentation om skill stacking for et kvindenetværk på Brøndby Stadion. Og det bliver meget, meget spændende. Der kommer cirka 50 forskellige virkelig cool karrierekvinder, og jeg vil tale med dem om skill stacking og hvordan jeg selv gør brug af det som en metode til at udvikle mig professionelt. At det er simpelthen hele mit framework i forhold til, hvad jeg vælger at arbejde på, og kombinere kompetencer på nye og overraskende måder. For eksempel kemiingeniør med viden om skønhed er en skill stack. Men jeg har holdt et lignende foredrag før, men det var for et helt andet publikum, så den har skulle, du ved, lige skæres til. Jeg skal lige have den ind på ryggraden. Og i morgen skal jeg holde et kæmpe oplæg på en social media manager konference om live, Matas Live, vores learnings til folk, der gerne selv vil prøve det, do's and don'ts, den slags. Så den regner jeg med at øve igennem morgen, men præsentationen er færdig nu. Så jeg vil lige lægge min makeup, fordi jeg skal snart stikke næsen ind mod Brøndby. Jeg har arbejdet hjemme i dag. Jeg er hjemme hos mine forældre lige nu. Fordi jeg skulle have skiftet vinterdæk på bilen. Det kommer til at sne i aften, og jeg havde stadig sommerdæk på min bil, og de løb altså i Fredensborg. Så det hele har været presset i dag. Og så næsen mod Aarhus i aften efter foredraget. Men det er sjovt, jeg kan godt lide at være på farten. Så jeg tænkte, at jeg ville tage jer med, og nu vil jeg lige lægge min makeup først. Jeg kan lige vise jer, hvordan jeg kan lide at øve mig, når jeg skal lære noget udenad. Jeg plejer faktisk at skrive det ud, alt det jeg vil sige, i tekst. Så læser jeg det igennem et par gange, og så har jeg det kogt ned til de mindste stikord hernede. Og sådan husker jeg det, så kan jeg konsultere stikordene for lige at er jeg på det rigtige afsnit. Og hvis jeg har brug for noget, kan jeg altid finde det i teksten. Men egentlig, hvis jeg har fundet ud af, at hvis jeg først skriver det hele, læser det igennem, øver det et par gange, bruger stikordene, så sidder det faktisk
på ryggraden, så jeg deler det altid op her i indhold, i stikord, og så har jeg noget tid herude, hvis jeg har brug for at styre den sådan lidt stramt. Hej venner, så står jeg ude på Brøndby Stadion inde i Michael Laudrup Lounge, hedder det. Jeg tror måske, det er her, man får de bedste pladser, fordi udsigten er i hvert fald sindssygt flot. Jeg skal lige prøve at vise jer. I kan se ud over fodboldbanen her. Jeg har aldrig været her før. Jeg er ikke selv sådan den store fodboldkender eller fan, men jeg synes, det er vildt sjovt at se. Og vi skal være inde i det her lokale. Det er ret stort. I will show you til de her dages første oplæg, så er der sat fint frem her til alle de cool kvinder kommer om et øjeblik til netværksmøde. Og haps, der har vi undertegnet på skærmen. Men jeg glæder mig i hvert fald til at gå på og håber, at det jeg har at sige kan virke inspirerende eller brugbart eller whatever. Jeg glæder mig til at komme på scenen egentlig. Jeg synes, det er lang tid siden, jeg laver live hver uge selvfølgelig, men det der med at have været ude og lave noget og virkelig mærke nerven, der er lige det alligevel noget tid siden, så det bliver skide sjovt. Og så vender vi snuden mod Aarhus, efter det her event er slut. Fordi der skal jeg holde oplæg på en konference i morgen, som sagt. Og der kommer Victoria med, så I kommer med på roadtrip. Så er vi ankommet til Aarhus, og vi har sat os ned på noget, der hedder Restaurant V. Vi bor på Commonwealth midt i Aarhus, og vi får noget rødbederimmet laks med æblegelé og malt og syltet fennikel, og jeg skal komme efter dig. Et glas hvidvin. Det var en lang tur i dag. Det var en lang tur. 3,5 timer. Ja. Vi er trætte. Vi er mega trætte også, fordi vi kørte fra København af, da det stadig var lyst. Så vi føler nærmest, at vi kommer til et andet land, fordi vi bare har kørt så mange timer i mørke. Det føles helt vildt underligt. Klokken føles jo meget mere, end den er. Den er kun sådan 8:30 eller sådan noget. Men nu skal vi i hvert fald have noget mad. Jeg har ikke spist siden 9:00 i morges. Hold øje med ikke mindst Mads' live, men også live-shoppen helt generelt. Lad os give en kæmpe hånd til Cecilia. I do's and don'ts til jer, der sidder derude, som overvejer, at vi selv skulle prøve at kaste ud i det der med live.